Et af de andre store punkter, det er Energipark Bornholm. Det sagde vi jo ja til forleden, at administrationen godt må gå i gang med at finde et bruttoareal til det, og det har de jo så gjort. Og det, som vi har på dagsordenen i dag, det er, at vi skal sige ja til, at man arbejder videre ud fra et bruttoareal på 400 hektar, som ligger rundt om de omkring 100 hektar, som landanlægget fra Energiø Bornholm udgør. Og det er voldsomt stort, det vil jeg sige, men jeg vil tro, at når man er færdig med at gennemgå det hele, så ender man vel op, hvis man kan få erhvervet nogle af de her nogle af de ejendomme eller de områder, der ligger rundt omkring landanlægget, så ender vi vel op på imellem 70 og 100 hektar. Og det må vi vel sige, jamen okay, det vil være relativt fornuftigt størrelsesmæssigt i forhold til Bornholm. Altså 400 kvadratmeter, det bliver det ikke. Det er kun bruttoareal. Så det håber vi selvfølgelig også på, at det går videre, og at det bliver godkendt af kommunalbestyrelsen. Så ved jeg ikke, om vi kan nå at få det op. Det tvivler altså på, at vi kan få et nettoareal op. Altså det mener jeg ikke, at man kan nå i forhold til den sagsbehandlingsgang, som vi har i BRK. I hvert fald ikke i den her valgperiode. Det kommer så til næste valg. Undskyld, i næste kommunalbestyrelse.